velkommen til endnu et afsnit af YouTube Live. Jeg er kommet der til, at jeg faktisk begynder at vide, hvad jeg egentlig laver. Det tror jeg nok. Jeg ved det ikke helt endnu. Men ja, vi må se, hvad det sker. I hvert fald, så jeg har jo hende her, min companion dame her. Shit, det skulle jeg ikke gjort. Quit. Jeg kan se her, show result video. Jeg har fået opgraderet hende sindssygt meget. Man starter med, hun har måske en i alle dem her. Så jeg har fået opgraderet hende sindssygt meget med bare kursuser. Det koster sindssygt meget for mig. Men ved du hvad, det er helt værd. Fordi at folk, du ikke se, de er sure eller disappointed. De synes egentlig, det er for dårligt, at jeg ikke lægger film ud hele tiden. Og det kan en mand ikke gøre. Så derfor så har hun jo ansat hende her, hende der dame der, som der skal hjælpe mig med at lave videoer. Og det kan jo så måske trække det lidt op, fordi lige nu der har jeg for eksempel 2 videoer på vej ud. Og det er ligesom i dag, fordi faktisk så kommer der 2 videoer i dag. Der kommer en her, den her, og så kommer faktisk også en video senere i dag. Jeg mener, jeg kan putte den ud kl. 15. Så se med kl. 15, hvis I gerne vil. Det er omkring madlavning. Det er der mange, der spurgte efter. Nu skal jeg lige se her. En walkthrough. Okay, accepterer. Det kan vi godt. Godt lave en walkthrough. Kan vi få hende til at lave den måske? Man kan sige take course, og så kan man da ikke give hende selv ting. Men nu er den 16. og jeg skal så have over 500 kroner på min konto. Se her, jeg skal have 608 kroner, fordi hver gang hun bliver bedre, så koster hun også mere at have. Men det er også fint nok, fordi at hun er ret god. Det jeg gider jeg simpelthen ikke. Jeg får hende til at lave en video, et eller andet. Prøv at se, jeg har fundet ud af, at de her er godt, det betyder, hvor populære de er. Og hvordan man nogle gange kan lave en video med det og sådan noget der. Så nu, hun får lov til at lave en video med det her. Hun kører bare. Og så tænker jeg, at jeg skal lave en video med den her. Walkthrough med Wonderscore Dance Hero. Og det er garanteret spillevideo ting, der er ikke populær. Det vil sige, den er faldet rigtig meget. Men vi tager en walkthrough, fordi vi får mange penge for det. Så det gør vi da bare. Havde jeg ikke allerede lavet en? Trykker jeg rigtigt, eller? Nå, det kan være, at det går forbi hinanden, så. Det kan nemlig kun bruge en computer ad gangen, og det er sådan lidt skåret nogle gange. Jeg skal have noget med. Så prøv at se her igen, hvis du laver den her. Igen. Walkthrough start. Og så tager vi den her station. Ja. Så, nu vil det gerne. Typisk. Jeg har fundet ud af noget nyt også. Her går. Jo bedre du bliver, jo mere synes jeg, der kommer de her hjælpemidler på vejs. Der er så det. Der kan kun være 7, der står nok ud af 10, der kan være op til 10, men inden der, hvor du sidder og redigerer programmet, der kan der kun være 7. Så nogle gange synes jeg måske ikke, det er det værd at begynde at spille, ved ikke, med den her. Jeg har ikke nogen happy face, så jeg har ikke lyst til at spille de her og pointene her. Så derfor så kan man bare læne sig tilbage og vente på, at der er time out på det. Så ja, så bliver det ikke taget for en, de der point, fordi nu så skulle jeg vel en af dem, og så fik jeg taget 10 point af de her 36, jeg har tilbage. Og det er jo sådan lidt skåret, hvis jeg kan bruge den på et andet tidspunkt. Så jeg lader den bare countdown gå ned, dum, duk, ingenting. Så her kan jeg fx så sige, okay, jeg vælger den her. Og så har jeg lige pludselig flere point at bruge af. Vi tager den her. Fordi der er noget med noget videoer, og der kan jeg gange det op, og så får jeg mere ud af det. Så det er noget, jeg fandt ud af her i dag, faktisk. Jeg har fået nogle flere subscribers herinde. Jeg har jo spillet lidt, fordi at jeg skal jo se, hvad det er for noget. Men, altså, jeg synes ikke, det er fordi, at det er sådan overdrevet meget spændende for folk at se på, tænker jeg. Det kan selvfølgelig godt være, at det er bare mig. Nej, det skulle jeg ikke have valgt. Det er sådan en forbudt ting. Den er ikke god. Grunden til, at jeg tænker måske ikke, at det er sjovt, hvis jeg laver det hele tiden, fordi det er jo meget det samme. Jeg skal jo lave videoer.
i YouTube live skal jeg lave videoer, og så skal man dele ud, og så skal man stige levels og sådan noget. Og det er ikke sådan, det er jo ikke sådan meget hele tiden. Men jeg kan se her, det er den her video, hun har lavet, min kære kollega her, og hun kan se, hun stiger også level, når hun laver videoerne. Det her, det er så min egen video igen. Og så skal jeg bare de her prikker til at falde sammen, så det bliver en god video. Den her, den skal jeg så ikke bruge, den er blank. Så kan jeg bare sige, den har jeg ikke lyst til. Den her, og så tager vi den her god, og så tager vi den her. Og ja, bedre vi tager den her, så må vi tage en bøde. Så går vi lige ind selvfølgelig og vælger det, som der ikke er så godt her lige nu. Og så får det stiget op, så det bliver en vild god film. Og så processer den det egentlig bare, og så må vi se her. Der er ikke så mange, der interesserede i at se den, men nu prøver vi. Se, hvad der sker. Så du kan lige tale. Det er også vigtigt, at man holder et godt forhold med sine medarbejdere, tænker jeg også. Jeg tjekker altid work, hvis der er sådan, man kan få 10 timer og få $100 for det, så tager jeg den virkelig. Fordi det er virkelig dejligt. Fordi I kan se her, 12 timer, $60, det vil sige, at jeg får mindre, end jeg nogle gange får, det gider ikke. Så vil jeg hellere, du ved, ikke bruge tiden på noget andet. Nu er det sådan, de begynder at være sådan, du ved ikke, sådan, de ved ikke rigtigt, hvad de skal tænke, og hvad de skal føle omkring mig. Og det er fint nok, fordi at, jeg vil ikke have de sure på mig, men hun kan ikke rigtig blive ved hele tiden med at lave videoer. Sådan der, så fik jeg lige nogle monies. Så spiser vi noget salat, det er sundt, og så work. Der var ikke noget endnu. Nå, men ved du hvad, hun kan faktisk gøre imens, så kunne det jo være, at vi lige kunne gå ovenpå. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg kan sådan bare stige ovenpå. Jeg vil lige gå ovenpå, og så kunne hun jo faktisk shoppe lidt. Vi har nogle penge nu til ligesom at gøre den her computer lidt bedre. CPU'en. Okay, jeg kan godt opdatere den. Skal jeg bruge penge på det? Ikke nu. Den er ved at bruge penge på. Monitor. Okay, prøv at bruge penge på. Mouse. Prøv at penge på. Webcam. Så vigtig. Mikrofon. Super vigtig. Headset. Mit kort er fuld. Sig bare headset. Pause. Editing. Så vigtig. Telefon. Det har jeg. Og hun er altså alligevel en big spender her. Skulle jeg købe den? Ja, jeg køber den. Og se, nu har hun så bare faldet sindssygt meget. Nu skal jeg prøve at se her, om der er noget arbejde til os. Det er der faktisk ikke engang. Så skulle jeg faktisk tænke lige på Amazon. Og så køber jeg et eller andet nogle spil, tænker jeg. Best rated. Shit, der er kun et spil. Okay. Super. Choose game. Se her. Nogle gange så går jeg faktisk også ind. Og så sletter jeg den her. Den er for eksempel ikke særlig god mere. Så den sletter jeg. Sell. Choose. Det er okay. Shit, der er ikke mange. Men jeg sælger den sådan, du ved ikke, så snart jeg kan. Fedt. Der er ikke nogen grund til, at jeg har dem. Så er der faktisk kun denne her. Som hun egentlig kan lave. Hun er færdig med sin video. Jeg skal skynde mig. Der er ikke noget sjovt her. Så den lader jeg bare køre ud. Det sagde jeg nogle gange, du ved ikke. Når man skal sidde og vente. Til, man vælger, man vil gerne gøre noget. For eksempel, jeg skal kontakte hende og sige, at jeg gerne vil have hun til det video ud. At man så nogle gange rammer andre steder, selvom jeg synes, man trykker på den. Det kan være, at der er ikke trykket på hende.
Men jeg synes mange gange, det glitcher lidt, ved ikke, hvor man prøver at trykke på hende, men så trykker man på computeren i stedet for, eller noget andet i stedet for, og så er det bare for sent. Man kan ikke rigtig komme ud af det her. Der er ikke nogen tilbageknap. Jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke vente med at redigere. Jeg kan ikke gøre noget. Jeg må bare vente til, eller hvad hedder det, køre det igennem, inden jeg snakker med hende. Så jeg bruger masser af tid på det, fordi dagene går alligevel. Du ser, nu er det gået 6 timer, 7 timer, hold det op. Altså, tiden går. Og det er lidt skåret. Jeg kommer til at bruge for mange. Den der skal jeg altså lige fjerne. Tænker jeg. Åh! Prøv at se. 16, 17, 18, 19. Prøv at se, går tid, og så kunne jeg have haft hende til at gøre noget andet, eller den kunne uploade, den kunne gøre et eller andet. Du ved ikke. Tiden går i det her spil, og man skal bare gøre noget, fordi tiden går, altså. Det er lidt irriterende. Man har også brugt, jeg ved ikke, hvor mange timer på at redigere nu. Og hun er bare rundt, og jeg kunne sætte til upload. Ej, hvor dumt, altså. Man bliver sådan frustreret i det. Nej, igen, ved jeg, nu tager jeg altså bare noget. Det gider jeg ikke. Tænkte nok. Mm-hmm. Tager bare noget. Tænkte nok. Ej, jeg har ikke noget performance. Ej, hvor skåret. Ej, hvor skåret. Så har jeg brugt så lang tid. Nej, prøv at se. Det er det, der sker. Så hvis jeg havde ventet, så kunne jeg jo fået den der ud. Nu skal jeg se, hvor er du? Hvor er du? Prøv at se der igen. Nej, mand. Igen. Nå. Det er bare så irriterende. Det skal vi altså lave det om på. Den er vigtig. Nej, den er ikke så vigtig igen. Så tager vi bare den her. Og så tager vi... Den der helt klart. Vi skal faktisk have den her. Og så tager vi den der. Og så den her, den sucks. Men for at lige se den. Jeg ved ikke rigtig, jeg skal snud. Men kvaliteten på videoen er rigtig god. Så. Ej, så går hun hjem. Nej, du må ikke gå hjem. Jeg skal uploade en film. Du skal uploade en film. Nå, hun har været hjemme. Sådan der. Prøv at se. Folk er også glade for hendes videoer. Og hun bliver bare bedre og bedre. Det er ikke så godt. Det begynder snart at gå ud af mine pengepung. Og jeg skal snart have penge nok til at kunne betale hende og huslejen. Jeg har faktisk på et tidspunkt prøvet, hvor jeg kunne ikke betale husleje. Det var faktisk lidt skåret. Så jeg blev flyttet tilbage til den gamle. Jeg gik bare tilbage igen. Tilbage i tiden, dengang jeg var den anden lejlighed. Det er rigtig nede, når man kommer rigtig langt, at man så bare puff, så ryger man tilbage. Så man skal hele tiden sørge for at have nok penge. Virkelig, virkelig, virkelig vigtigt. Essentielt. Det er jo samme i hverdagen nu her. Så hvis du ikke kan... Ja, man skal kunne betale sine regninger, ellers så det var lige så lidt derned altså. Jeg lader som jeg kan se det nu. Arbejde, sige dig en. Okay, her 8 timer 80 kroner. $80. Jeg har sådan okay, lige nu der ved min timeløn, den skal ikke kun være $5 i timen, den skal være $10 i timen, så hvis 8 timer så er det $8 eller $80 så er det. Og det tror jeg bare nogle gange ikke lige helt lige forslår, at jeg skal have. Prøv at se her. 4, 2, nej. 12, 6. Skal se det? Det er bare uacceptabelt, altså. Men nu er det snart den 26. januar, ikke? Den 26. januar. Så det skal bare virke. Jeg skal have penge, så jeg kan betale. Her. Prøv at se, hun stiger hele tiden, den her. Jeg skal bare penge... Jeg kan ikke engang få hende til at tage et kursus eller noget som helst. Hun kan bare rende rundt. Altså, Sleep. Hvad står der her? Der er et eller andet her. Jeg ved det godt. Der er den her. Det er så irriterende, altså. Det er bøden. Så betaler jeg de der penge, altså. Det er bare så irriterende, altså. Nå, se om der er noget arbejde. Er der noget arbejde? Det er der ikke. Det er ikke noget god arbejde. Nå, jeg skal lige have ændret kort. Det er så vigtigt, at man sørger for at ændre kortet, så man ikke har de her jail. Altså, det er virkelig, virkelig ubehageligt, og så de kommer frem. Fordi det gør bare ingenting godt for en. Virkelig bare ingenting godt for en. Så jeg ved ikke, hvordan den er kommet der. Altså, det er virkelig, virkelig så irriterende. Altså.
Åh, ja. Virkelig, virkelig irriterende. Så work, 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 work. Nå, hvad har vi af video gaming? Faktisk begge to, det er PlayStation. Jeg har altså ikke penge til det. Til PlayStation, det igen stadigvæk. Go shopping. Det var nødt til at gøre. Jeg var simpelthen nødt til at shoppe igen. Damn. Det var ikke der. Der er bare ingen. Der er den her. Sidst. Jeg ved ikke, om jeg har noget at spille. Nu prøver vi. Og så skal vi selvfølgelig vente, til det kommer. Så kan vi så snakke imens for ligesom at lave relationship til hende. Åh, ja. Åbner vi her, så kan vi få hende her til at lave mega video. Det må være den her. Gameplay start. Yes, sir. Vi vil også gerne lave en play gameplay for det. Nice. Så vil jeg se, om der er noget arbejde. Yes, 10 timer. 100. Yes, sir. Så kan vi nå, vi kommer lige nå på at gå hjem på, på pengesedlen, kan jeg til at sige. Når hun kommer hjem, så skal hun game, tror jeg, hvis der ikke er, så kan de der 10 timer igen. Er det det? Jo, der er der. Skal bare lige have en Red Bull. Og så er vi kørende. Yes, Red Bull redder bare alt. Altså, det er virkelig dumt at drikke det for tidligt. Jeg har prøvet, altså, vi har arbejdet til nu, ikke? Det var sådan noget med, vi fik Red Bull hele tiden. Og det var bare konstant. Og der var nogen, der fik koffeinchok af det. Altså, de drak måske 2 liter Red Bull om dagen. I'm kidding you not. Der var nogen, der har kommet til at drikke 2 liter om dagen. Vi fik jo måske 4 af de der, jeg tror det er 25 milliliter. Og sådan, når man har sådan drukket 4 løbet en dag, det virker ikke meget. Men det er alligevel, altså, det er 1 liter. Det er lige meget. Det er det altså. Hendes video er færdig. Og hun stiller. Hun bliver dyrere og dyrere. Jeg håber på, at jeg bliver bedre og bedre. Jeg skal se her. Work. Okay, mere Red Bull. Vi skal work, work. Hvornår var det, jeg skulle inden den 3. februar? Det kan jeg godt. Inden 3. februar kan jeg godt være færdig. Så laver jeg det nok, når hun kommer hjem. Eller også noget, når hun er færdig. Yes, jeg nåede det lige. Yes, jeg nåede det lige. Åh, genial, mand. Så kan hun lige, mens jeg er på arbejde, kan hun lige mixe et tape sammen. Og køre den afsted. Og så har jeg lavet en video mere, og det er så fedt, altså. Hun kan lige sove. I der er ikke noget lige nu. Konge. Jeg ved ikke, lærer I noget af det her? Spiller I det selv, hvis I spiller? Så gerne kom en kommentar. Er der nogle ting, jeg skal vide? Er der nogle ting, som I synes, der var godt at vide? Er der noget, så må jeg altså gerne lige sige det til mig. Jeg vil gerne høre sådan noget, hvad folk har at sige. Og sådan lidt af hvert. Så endelig. Endelig, sig et eller andet, hvis der er et eller andet, som I tænker, Maja, ved du hvad, du skal vide det her, fordi det er en konge ting at lige at vide. Skal lige have station 2. Sådan der, continue, bum bum. Skal måske også opgradere den her fuld ud. Jeg tror, jeg ved ikke rigtig, om jeg fik opgraderet den anden helt fuld ud, men det er en god idé at gøre. Glad, det siger den. Vi har ikke noget den her, så vi sætter bare armen tilbage og siger, det klarer du bare. Det skal vores træer for på ingen ikke ødelægges for. Snakke lidt med hårdt, jeg har sagt rigtig længe efterhånden. Jeg tror det er næsten et år siden, jeg sidste kunne klippe det med mit hår. Det er så langt. Dengang jeg mødte Philip, der var mit hår, du ved ikke, sådan her, den her kort. Og det var fordi min mor, hun havde kræft for 1,5 år siden. Ikke den her december, men december før det. December 2014, tror jeg det var.
der havde min mor kræft, som hun havde meget af. Og der klippede hun sit hår, det skulle klippe meget kort, og så tænkte jeg, ved hvad, det gør jeg det samme. Så jeg var til frisøren, og så sagde jeg til hende, skal klippe det kort, og jeg havde rigtig langt hår. Hun var sådan, nej. Jo, det skal du. Nej. Jeg vil gerne have det kort. Okay, men så begynder hun at klippe lidt. Okay, men så vil hun kun klippe det her til. Sådan, jeg vil gerne have, du klipper det. Nej. Jo, klip det. Jeg vil gerne klippe det højere. Og hun sådan, nej, ikke højere, ikke højere. Så jeg prøver at klippe det. Så det endte med, at det blev hertil. Og det var så også, du ved ikke, det var det, hun kunne klare. Så kunne hun ikke klare mere. Så det var sådan, fair nok. Men det var også fint nok, for jeg synes selv, jeg er pæner med langt hår. Men nu er det så vokset ud, og jeg er så glad for, at det er vokset ud. Så har jeg bare ikke lyst til at få det klippet. Men ja, det skal klippes en gang imellem. Det er vigtigt. Det er så vigtigt. Altså. Men jeg har bare været for doven. Virkelig, virkelig for doven til at gøre det nu. Så jeg tænker her næste måned, så må jeg til at klippe mit hår. Åh ja, men ved du hvad, jeg kan faktisk også se tiden og snart vil løbe ud. Men jeg synes lige, vi skal lige se den her igennem og se, hvad der sker. Og så synes jeg, at vi skal tage videre en anden dag, hvad der skal ske her. Og kom med nogle gode råd til mig. Please, kom med nogle råd til mig. Fordi jeg kører bare og prøver bare, og ved ikke rigtigt, om det, jeg gør, det er rigtigt. Det kan også være, at jeg gør noget helt forkert. Who knows? Og vi skal vente igen. Altså, det tager så lang tid, at vente noget. Men jeg kan godt lide, at jeg hører den der kaching. Okay, jeg mistede penge i stedet for. Det er fedt. Så fedt. Juk. Og så noget om, hvad for en farve der er på læberen. Det er sådan lidt orange i det. Orange og rød. Den er faktisk meget fed. Det er Kylie Jenner's 22. Meget orange. Jeg troede ikke rigtigt, jeg ville købe den. Så jeg købte den på eBay. Man kan selvfølgelig passe lidt på, hvad man får. Men kvaliteten har faktisk været overraskende godt. Kvaliteten har faktisk været sådan ret godt. Ikke sådan noget, jeg kunne klage over overhovedet. Det er så lækkert, og det dufter som... Jeg har duftet nogle forskellige de her læbestift her, og de dufter ligesom de skal. Så jeg kan ikke rigtig... Jeg kan ikke komme med noget negativt på den. Så... Men ja, det er 22, og jeg tror helt klart, at jeg skal købe den ægte vare af den, fordi at det er virkelig godt. Og mener også, altså jeg læste, at hun også det der animal cruelty free. Altså, de ikke har det der mod dyr og sådan noget. Vi skal passe på vores dyr. Så ja. Jeg synes, at nu skal vi videre i programmet, og hvis I godt kan lide det her, kommenter gerne på det. Og hvis I har nogle ja, igen. Jeg har sagt 20 gange nu. Har en råd, skriv det i kommentarerne. Skriv, hvad I synes i kommentarerne. Og tusind tak for alle dem, der gider at følge mig. Jeg runder snart de 5.000 subscribers. Det er super fedt. Jeg ved ikke rigtig, om jeg skal lave en sådan en channels, eller hvad hedder det? Sub special. Jeg ved det ikke. Måske, hvis jeg har nogle råd, eller hvis jeg har nogle idéer, kom ind lige med nogle kommentarer. Jeg ved ikke, om det bliver, men kom med nogle idéer, og så vil jeg prøve at tage det op og se, om det er noget, jeg vil gøre. Men ja, i hvert fald, I må have det rigtig super godt. Følg mig gerne på Instagram og Facebook. Mit navn det er Miss Vrå, samme som mit navn herinde. Bare søg det op, så finder I mig. Og ja, bare have en fantastisk mandag. Og jeg glæder mig til at se jer her senere i dag. Hej hej.